jeg har haft sådan en strandtur, hvor jeg ikke har vidst, om jeg kunne, altså, om på hvilken måde jeg skulle have mine ben samlet, fordi at jeg ved, kunne ikke lige huske, om jeg havde. Og så kan man jo heller ikke rigtig se, så man, altså det der med barbering kan også være ret svært. Hej med dig, og velkommen til Sexpanelet. Jeg hedder Jakob, og i dag taler vi om kroppen, og om hvordan man kan lære at sætte pris på sin krop. Og til at hjælpe mig med den samtale, har jeg besøg af to unge, skønne, dejlige kroppe. Lina, du er krop nummer 1. Velkommen til. Tak. Og Jannik, krop nummer 2. Velkommen til dig. Jo, tak. Og til dig kan jeg se også fedt, at du ser med. Hvis du kan lide Sexpanelet og gerne vil have mere sex og krop og kærlighed i dit feed, så husk lige at klikke på subscribe-knappen. Er det fint? Gør nok. Ej, jeg har de her tune. Ej, små tunebøvser. Charming. Ja. Nå. Lina og Jannik, kroppen, den skal vi snakke om. Vi skal snakke om det her med at prøve at være positiv omkring sig selv og sin krop, og hvorfor det måske er en lille smule svært nogle gange sådan at elske sig selv. Mm. Lina, jeg vil gerne starte med at spørge dig. Vil du mene, at du elsker din krop? Ja, det vil jeg faktisk mene. Ja? Ja, det synes jeg. Det gør jeg i dag, ja. Hvad vil det sige for dig at elske din krop? Altså jeg tror meget af det har at gøre med, om jeg føler mig tilpas i min krop, og om jeg føler, at jeg kan gøre de ting, jeg har lyst til at gøre. Gøre de ting? Gør hvad? Kom til og fra arbejde. Kom ud af sengen. Men så har det også at gøre med, om jeg kan have sex og blive opstemt og sådan nogle ting. Jannik, er du venner eller fjender med din krop? Det er meget forskelligt, fordi det, er sådan lidt, det ligger lidt i perioder, vil jeg sige. Fordi nogle gange kan jeg have sådan virkelig godt med min krop, og tænker, åh, det er fedt, jeg bruger min krop til alt muligt, og jeg ser skide godt ud, jeg har det rigtige tøj på, og alt sådan noget. Min krop, den er bare spidse. Og så andre gange, så kan jeg få en eller anden kommentar fra nogen, der siger, nå, men du er ikke den pæneste dreng, vel? Altså, nå, okay, så er resten af min januar ødelagt, eller hvad det nu er. Altså. Det lyder til, at I begge to har ret meget at byde ind med her, og vi skal have meget mere af jeres holdninger og erfaringer, når vi skal besvare de to spørgsmål, vi har fået sendt ind. To spørgsmål, der handler om kroppen. Imellem besvarelsen af de to spørgsmål, der skal vi så kigge på den challenge, den sådan kropsspejle-challenge, som I har været udsat for. Og det når vi alle sammen til, men skal vi ikke starte med det første spørgsmål? Jo, lad os det. Vi har fået et spørgsmål fra en kvinde på 20 år, som vi kalder Marie. Og Marie, hun skriver sådan her. Kære sexpanelet, det er så jer. Jeg er mega træt af, at jeg har en flad røv. Jeg er egentlig ok tilfreds med min krop ellers, men min numse har altid været et issue for mig. Jeg har prøvet at træne den større og har brugt så meget energi på den, men nu er jeg ved at være træt af at tænke på det hele tiden. Jeg vil egentlig gerne slutte fred med min krop og min røv, men jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det. Marie, tak for dit spørgsmål. Lina, hvad er det, der sker med sådan en røve og kvinder? Man hører så meget om det for tiden. Altså, hvad sker der for det, og hvad kan Marie gøre for at slutte fred med sin røv? Ja, du har fuldstændig ret. Der bliver virkelig talt meget om røve og kvinder. Og altså, jeg tror, det må være som med så meget andet. Altså, det er jo ikke bare røv. Det er jo nok som så meget andet, man ikke synes godt om. Altså, kan du sætte dig ind i problemet her, at man har en kropsdel, man ligesom ikke er tilfreds med? Ja. Det kan jeg sagtens. Jeg har nok haft sådan lidt den modsatte problemstilling, at der har været nogle steder, der har været lidt større for mig, end jeg lige havde tænkt mig, at de skulle være. Altså, jeg synes egentlig, det er en meget god formulering, det der med at slutte fred med, i stedet for den formulering, man ofte hører med, at man bare skal elske det hele, og altså, du skal finde sådan den der positive energy i alting. Det kan jeg egentlig meget godt lide. Min egen personlige teknik, en af dem i hvert fald, til... Nu har det været mine lår, jeg har haft min høvl med. Det har været at være meget berøring med det område, som jeg ikke har synes så godt. Fysisk berøring? Fysisk berøring. Det har faktisk været, det er mange år, jeg har været i gang med at lave sådan noget lidt elske selv teknik. Eller acceptere dig selv teknik. Ja. Og jeg tror for mig, så har det handlet om at få noget vellyst ind i billedet. Jeg masserer meget mine lår, og jeg holder mig meget om mavedellen, og er sådan kærlig, prøver at være kærlig. Sådan, og hvad kan det sige? Hvorfor er det godt?
Jamen, jeg tror, det kan noget andet end det der med, jeg tror, at man har meget tendens til at se på det, man er utilfreds med. At man kigger hele tiden i spejlet, og så fokuserer man på den der kropsdel, i stedet for alt det andet, der er dejligt. Så, og det der med at kigge på det, har jeg i hvert fald selv fundet ud af, det er ikke det, der gør det bedre for mig. Hmm. Ja. Jannik, kan du også ikke genkende til det her med, at man har en specifik ting i sin krop, som man synes er lidt træls? Ja, jeg er ikke så god til det der med sådan at selv at gøre det og sige, du er sgu god nok og lige massere det hele og sådan noget. Det tror jeg ikke, jeg kan på samme måde. Hos mig ligger accepten i mig selv i accepten fra andre. Mm. Mm. Så jeg kan ligesom, jeg kan sige det højt til min kæreste eller sådan noget, hvor jeg siger, jeg synes godt nok, jeg har taget lidt på eller sådan et eller andet. Og så kan hun jo komme med hendes meninger. Nå, om andre synes jeg er okay, så må jeg vel også være okay. Altså, det er sådan min logik på den måde. Okay, så vi har faktisk to ret forskellige perspektiver her. Dig, som er lidt mere, du arbejder med dig selv, og du prøver at få det indefra, om man så må sige. Og Jannik, du oplever, at man kan få en stor accept i at få noget bekræftelse fra folk omkring dig, og folk, hvis mening du går op i, ikke? Ja, præcis. Ja. Men hvis vi skal prøve at gå tilbage sådan til Maries situation her. Hun står med en flad røv, hun ikke er tilfreds med. Ja. Hun snakker om at slutte fred, men der er jo også den anden retning, som er, at hun kan arbejde på den. Man skal jo have 30 minutters motion om dagen, så hun kan også bare tage 100 squats og arbejde hen mod den der drømmeideal Instagram-røv, som mange måske drømmer om. Er det en vej frem, Lina? Det lød på hende som om, at det havde hun bare allerede brugt rigtig meget tid på og energi på at gøre. Og det virkede som om, at hun egentlig var klar til noget andet. Mm. Så altså, for min skyld, man skal jo gøre det, der gør en glad. Altså, hold kæft, det kan jeg sige. Men stadig, man skal jo selvfølgelig gøre noget, der gør en glad. Og det kan det jo også gøre, at man går ned og motionerer og giver den gas. Men hvis man hele tiden har et eller andet mål for øje, der måske er urealistisk, så tror jeg, så vil man jo bare blive med at være ked af det. Og så kan hun jo prøve at spørge sine venner, om de vil hjælpe hende med at blive glad for hendes flade røv. Kan hun få sine venner til at sige nogle kærlige ting til den? Kan hun selv sige nogle kærlige ting til den? Altså, hvis nu man skulle prøve at merge lidt vores tilgang til det. Okay, det var skide mange gode... Det var skide mange. Fanden med tak. Fanden med tak. Vi ser. Tak for alle jeres gode råd. Marie, held og lykke til dig. Vi vil også rigtig gerne vide, om du har nogle gode tips til Marie, eller til, hvordan man bare kan holde mere af sin krop. Så har du et godt tip til at sætte pris på kroppen, så skriv det i en kommentar herunder. Okay, Lina og Jannik, nu er det challenge-tid. Meget lort. Jeg har fået en hver, som er hinandens modsætning. Og Lina, du skulle stå derhjemme foran spejlet og tale dig selv ned, sige grimme ting om dig selv. Og Jannik, du skulle stå foran spejlet og tale dig selv op og finde på en masse gode ting at sige om dig selv og din krop. Mm. Og lad os lige prøve at se, hvordan det gik lige her. Du ser bare træt og grim ud i dag. Du har en meget grim appelsinhud på lårene. For det første vil jeg altid elske mit hår. Jeg elsker det. Det er noget af det, der giver mig god selvtid. Det er det. Mit hår ser godt ud i det mindste. Du er grim og utilstrækkelig inde i dag. Og så nogle gange, så kan jeg også godt synes, at jeg ser meget godt ud, at jeg har en fin krop. Egentlig jeg er sådan okay stor, det er jeg i hvert fald ikke for tynd. Så når jeg i hvert fald, når jeg ser forfra, så når jeg ser for siden, så er sådan lidt... Okay, det kunne faktisk have været værre. Jeg troede, det var værre. Ser sådan lidt... bøffet. I dag, der kom jeg til at tænke på, da jeg kiggede mig selv i spejlet, at jeg har faktisk ikke særlig mange bumser lige nu. Så jeg kan faktisk ret godt lide min hud lige nu. Okay, der er altid lige lidt heroppe. Og så har jeg også bare et eller andet... Jeg synes, det klæder mennesker med blå øjne. Og jeg har selv blå øjne. Så det er også en feature, jeg ret godt kan lide mig selv. Egentlig med, der siger sådan en stemme, at du ikke ligner en, der kan blive elsket. Det lyder jo lidt hårdt. Lina, hvordan føles det, at skulle tale din krop ned? Det var faktisk meget ubehageligt. Altså, jeg tror, jeg vendte mig lidt til det, men den første gang, jeg skulle gøre det, så føltes det virkelig som at få sådan en mavepuster. Og det føltes som om, at det var altså, lige så slemt, som hvis det var en anden, der havde sagt det. Lige så slemt, som hvis min rigtig gode ven var kommet hen til mig og sagt, du er simpelthen så grim.
Det gik simpelthen ind. Det gik fuldstændig ind. Det var meget, og det var meget fysisk på en eller anden måde. Det var meget sådan, jeg ved ikke, ligesom hvis man har fået en skideball, og man bare har den der, og man bare synker helt ind i sin krop. Ja. Sådan føles det. Så jeg vil ikke anbefale det til nogen overhovedet. Okay. Gør det. Siden det gjorde så stort indtryk på dig, er det fordi, du aldrig før sådan har talt dårligt om din krop? Nej, ej, bestemt ikke. Det tror jeg, jeg har brugt meget tid på, og særligt da jeg var yngre. Og det sker jo også rimelig tit stadig. Det gør det da. Jeg tror, jeg er blevet lidt bedre til at slå det væk nu. Blevet bedre til at sige sådan, eks, lad være at gå ind i den. Men det er den der indre stemme der, den bliver så aktiveret af, at du taler den højt. Og gjorde det så værre eller bedre, end det, du kender fra den sådan indre stemmes kritik? Altså, jeg tror også, at den indre stemme har rigtig stor indflydelse også på ens humør. Altså, at man kan godt blive ked af det over, at man siger en masse dårlige ting til sig selv. Men det blev bare meget, meget tydeligt at sige den højt. Jannik, hvad med dig? Du skulle tale dig selv op. Hvordan var det? Jamen, det var faktisk også lidt svært. Ikke lige så svært som det der, for jeg tror, det der har sådan... Det var lidt større mavebooster, kan jeg ligesom fornemme. Men jeg stod faktisk foran det der spejl, og skulle til at optage, og så var sådan... Hvad kan jeg egentlig godt lide med mig selv? Altså, jeg gik sådan helt i stå nærmest, for jeg var sådan... Nå, men jeg kan sikkert sige nogle ting, og det kommer til mig, når jeg kommer foran spejlet. Men det var bare som om, at jeg ikke havde fået øjnene op for de ting, da jeg ligesom startede på optagelsen. Men det fik du jo så. Altså, ja, ja, det gjorde jeg. Du handler jo flere ting. Er der noget, du tager med herfra, noget du har lært af challengen her? Ja, det ville være nok. Altså, det der med øjnene og huden og sådan noget, det ville jeg jo ikke lige... Altså, jeg har faktisk aldrig tænkt over, at jeg godt kan lide mine egne øjne. Det er lidt sjovt, og det er en dejlig ting, ligesom at kunne opdage og sige, nå, men det kan godt være, der gav mig det her, men håret og øjnene, det kører, det spiller. Så det vil jeg helt klart, det har været en positiv oplevelse på den måde. Okay, men altså, lad os da så sende den opfordring videre, at det kan være skide godt at tale sig selv og sin krop op. Man kan måske endda få øje på nogle ting, man ikke engang vidste, man holdt af med sig selv. Så prøv da det derhjemme, og måske lad være med at tale din krop fuldstændig ned, fordi det går bare lige ind. Jeg synes, jeg har lidt knas med ryggen. Synes du, at de emner, vi tager op her i sexpanelet, er interessante? Og kunne du være frisk på at være frivillig, så kan du blive wingmate her i Sex og Samfund. Og det kan du læse mere om i linket her under videoen. Nu skal vi til andet spørgsmål og sidste spørgsmål, og det har vi fået fra en fyr, som vi kalder Christian. Og Christian, han skriver sådan her. Hej, sexpanelet. Jeg har altid været en fyr med rimelig meget kropsbehåring, men de seneste år har det spredt sig til et område, jeg ikke helt ved, hvad jeg skal synes om. Nede på lænden er jeg begyndt at få hår, som er mørke, og der er ret meget. Jeg er bange for, om folk synes, det er ulækkert. Synes I, jeg skal fjerne det, og i så fald, hvordan? Hilsen Christian. Christian, tak for dit spørgsmål. Jannik, vi ved jo, at du er glad for dit hår. Du går op i hår. Det har vi lige fundet ud af. Jeg kunne godt tænke mig at høre, har du prøvet at fjerne kropsbehåring før? Ja, det har jeg. Altså, der er mange fyre, hvor det er sådan lidt tabu, det der med at fjerne kropsbehåring og sådan noget. Altså, jeg har en kammerat, altså, han har sådan ordentlige pomponer under armhulen. Jamen, altså, virkelig. Og han siger sådan, det er da mærkeligt, hvis drenge, de fjerner hårene og armene, de skal da bare have lov at gro. Og hvad jeg sådan, det synes jeg egentlig ikke, det er sådan lidt irriterende og sådan noget. Du fjerner dit hår under armene? Det gør jeg. Det vil jeg gerne være ærlig om. Fordi det gør jeg, fordi for det første synes jeg ikke, det er særlig pænt, hvis man har sådan en t-shirt på, som jeg kan have her, og den kommer til at krybe lidt op, og så stikker hår ud her. Det synes jeg ikke er særlig charmerende. Og det er der virkelig heller ikke særlig mange piger, der synes er charmerende. Der er jo meget smag og behag i det, ikke? Der er jo meget, nogen, der kan lide at lade det stå, nogen, der kan lide at fjerne det, og det er meget sådan forskelligt, kan man sige. Lige præcis. Du fjerner det, og det er jo meget fedt, specielt hvis du kan lide det sådan. Mm. Lina? Kan du genkende det her med at blive usikker på baggrund af noget kropsbehåring? Ja, for fanden da. Fortæl os ja, om det. Ja, det tror jeg. Altså, jeg tror, at svømmehalsproblematikken kan de fleste ikke genkende til. Hvad er det for at sidehår, hedder det. Det er faktisk altså lidt sådan hår, der ikke er inden for under trussekanten. Ja, bikinilinjen. Bikinilinjen kan man også kalde det.
Og hår, der har forvildet sig simpelthen uden for tøjområdet. Hår på eventyr? Ude at rejse? Hår, ja. Ja, okay. Ja, det, altså, det kan jeg huske. Jeg har virkelig haft, sådan en strandtur, hvor jeg ikke har vidst, om jeg kunne, altså, om på hvilken måde jeg skulle have mine ben samlet, fordi jeg kunne ikke lige huske, om jeg havde. Og så kan man jo heller ikke rigtig se, så man, altså det der med barbering kan også være ret svært. Klar, der er noget smidighed, der er påkrævet der. Ja, om man får det hele med og alt sådan noget der. Så jeg kan bestemt genkende det. Jeg tror også, jeg har fået et mere loose forhold til det med tiden. Hmm. At det må da gerne være. Ja. Altså, der har vi jo ligesom allerede her optegnet. Der er virkelig smag og behags forskel, når det kommer til kropsbehåring. Hmm. Du kan selvfølgelig ikke svare på vegne af alle kvinder, Lina. Men altså, men hår på lænden for mænds vedkommende. Er det lækkert, eller skal det fjernes, hvis man spørger dig? Jeg er simpelthen bedøvende ligeglad med kropsbehåring, for at være helt ærlig. Ja, du kan have det over det hele. Du kan have det her eller der. Altså, jeg er ligeglad. Det handler om, hvordan... Jeg er fuldstændig ligeglad. Det handler om du selv har det godt med det, du nu har. Det er sjovt, du siger, for jeg har nemlig tænkt det samme om Christians spørgsmål, fordi han er usikker på, om det måske er ulækkert, at der er hår på lænden. Og altså, man... Og det er i forhold til, hvad folk synes, ikke? Men hvad synes han egentlig selv? Ja. Altså, synes han selv, det er fedt eller ikke er fedt? Og skal han ikke tage sin beslutning på baggrund af det? Det er lidt det, jeg også hører, du siger, ikke? Ja, okay. Jo, men jeg synes, altså som udgangspunkt, så sådan seriøst, det er hår. Det er ikke ulækkert. Det er bare som bottom line. Ja. Det er aldrig ulækkert. Det er bare hår. Mm-hmm. Og så må du finde ud af, hvad du selv synes gør dig mest tilpas og sexet og alt det der. Det må man gerne finde ud af. Men det er ikke ulækkert. Det synes jeg sgu er groft nok. Det kommer an på, hvordan dine gener er og sådan noget. Og det er jo bare... Altså, det er jo bare dig som person, så kan man jo så synes om det, om man vil. Altså, jeg sagde jo det der før med, at jeg har mange veninder, der synes, det er fedest, hvis fyren ikke har så meget behåring. De må også lige godt barbere sig en gang imellem. Mm. Men der er sikkert også masser af piger, som jeg ikke har et eksempel på, som for eksempel er sådan, hår er hår, og whatever, altså, jeg tager dig, som du er. Og der er så også måske en gruppe, som synes, det er mega, mega fedt. Præcis. Jeg tror, Christian, han må have mulighed for at vælge en af jeres mange gode råd. Altså, der er mange at gå efter her, ikke? Så Christian, held og lykke med det. Mødte? Mm. Så har vi nailet den. Nice. Okay. Jamen, det er high five. Ja. Yeah. Lad mig hænge. Au. The pain. I har været skidehamrende gode. Jannik, tak fordi du var med i dag. Tak fordi jeg måtte komme. Lina, tak fordi du var med i dag. Selv tak. Og kan jeg se jer? Tak fordi du kiggede med. Vi ses. Hvis du vil se mere fra os, så kan du bare klikke her, her, her eller her. Hej hej.